Laura og Jens er et par. De bor i Nibe. Nibe ligger i Nordjylland. Laura og Jens skal på weekend. De vil til København. De skal flyve fra Aalborg til København. De skal bo på et hotel. Hotellet hedder Tivoli Hotel. Det er et flot hotel. De spiser på en café. Laura får en salat med kylling. Jens får en stor burger. Laura og Jens vil se på byen. Først vil de se den lille havfrue. Hun er berømt i hele verden. De vil også se Christiansborg. På Christiansborg arbejder de danske politikere. Til sidst ser de Rundetårn. Der er langt til toppen. Der er en god udsigt derfra. Nu er weekenden slut. Laura og Jens skal hjem til Nibe. Først med metro, så med fly.